Tro mig, det Janni. Gør som hun siger, ellers ryger du. Pas på, du ikke mister din SU. Smadrer din fremtid fra sin dagligstue. For meget fravær, du bliver barbecue. Samtale, tro mig bror mig, det er samtale. Samtale, tro mig bror mig, det er samtale. Samtale, tro mig bror mig, det er samtale. Tro mig bror mig, det er samtale. Janni, hun ligger højt tempo. Slår dig hjem som i Ludo. På toppen hjørn, du er ikke tæt på. På toppen hjørn, du er ikke tæt på. De der rygerbånd, de koster pesos. Og ind i klassen råber keto. Det frag er noget, vi skal kigge på. Føler hun er blevet lidt skidt på. Lugter lidt af fuld pensum. Ja, ja. Til en vicerektor giver dig særlig vilkår, mens du sipper på sin cappuccino. Massevis af advarsler nu. Hun er træt og slækker, så nu ryger du. Mens det triller ind på hendes konto. Popper pande i kantino. Hey, tro mig, det Janni. Gør som hun siger, ellers ryger du. Pas på, du ikke mister din SU. Smadrer din fremtid fra sin dagligstue. For meget fravær, du bliver barbecue. Samtale, tro mig bror mig, det er samtale. Samtale, tro mig bror mig, det er samtale. Samtale, tro mig bror mig, det er samtale. Tro mig bror mig, det er samtale. Hvad laver I, drenge? Vi ses til en samtale. Og shit, hvor er jeg henne? Hvem er det nu, der ligger der? Hvad var det lige, der skete i går? Skete i går, skete i går. Og shit, hvor er jeg henne? Hvem er det nu, der ligger der? Hvad var det lige, der skete i går? Skete i går, skete i går. Yeah. I går fik jeg et shot for meget eller 10. Mødte en dreng, som jeg åbenbart kunne lide. Ældre fyre, mindreårig, klasse incest. Vi kan lide det hele, bare giv os hvad som helst. Og hvis han står tilbage i morgen, hvad kunne så ske? Mandag bliver sgu akavet, men fuck det, lad os se. Hættetrøje, solbriller, kigger lidt ned. Alle folk de spørger, men hvad kommer det jeg ved? Og se nu der, hvad er han igen? Han ser sgu sød ud, men hey, hvem er hans ven? Men hvem vil det have været dårlig stil? Nej, det er fint, baby, det skal nok blive min. Så GHG, hvad skal der ske? Vi ved I ligesom os, bare vent og se. Sådan walk of shame, det er ikke så slemt. Bare vent et par år, så er det mega nemt. Klassen var stor, 10 over bord. Da alle skred, virkede det som noget lort. Det hele flød, vi var i nød. Vi ville ønske, vi også var smuttet. Men nu er det alt for sent at skride, så nu må vi bare holde ud. Allerede ved ansøgningsfristen var klassen sær, men her ved afslutningen finder vi den kern. Vores gennemsnit rækker kun til at blive au pair. Hold nu fast, hold nu fast, for er det skidt i, at vores kraner er droppet ud. Så nu er vi alle patter i underskud. Derfor ramte vi bunden, men det rører os ikke. Vi havde det fint, havde det fint på GHG. Aldrig mere GHG. Nu var vi få, trak det korte strå. Kom til York, vi var ikke ret på. Et råd fra M, York det var slemt. Lad nu være med at sende andre derhen. 7 lange uger i Englands røvhul, det bragte klassen sammen. Allerede ved ansøgningsfristen var klassen sær, men her ved afslutningen finder vi den kern. Vores gennemsnit rækker kun til at blive au pair. Hold nu fast,
Og nu fast så er det skidt. 9 af vores kraner er droppet ud, så nu er vi 18 hester i underskud. Så ramte vi bunden, men det rører os ikke. Vi havde det fint, havde det fint på GHG. Aldrig mere GHG.